inden videoen starter, så vil jeg lige sige tak fordi I ser min video. Jeg vil lige sige, hvis I gerne vil se nogle flere videoer, så husk at like og subscribe. Og så vil jeg lige sige, der kommer snart nogle betjent-videoer, hvor jeg er betjent på en server. Nu video. Hallo? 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 Ikke nu. Det er Op, faktisk... op. Hvad? Det var også dumt ikke at tage dine hænder op, vel? Du kan trykke på din fod. Op! Kom så! Om så er det fucking i det fejl. Hallo? Flyt dig! Hun er grim, min der. Hun er grim. Du lugter. Ja. Er du Hallo, kom lige ud. Hallo, kom lige ud. så? Og så hænderne op. Det er Hænderne op. grøn græs, Marker. Nej, det her det er ikke grøn græs. Jo. Hele bilfejleren her er grøn græs. Nej, det er hej. Jo, det er så. Okay, hvor står der det grøn græs? Kom med, det hvor står Hvor? der det grøn græs? Bilfejler. Der! Det er bilfejler. Ja? Du glemte at trykke på. Ja, skal du bare bande? Skal jeg bare have band? Altså, du skal have band. Markelig. Så stopper du. Hvad? Ej. Du skal ikke løbe efter mig, hva'? Det er ham, der er fedt. RDM. Fucking fed en. Jeg har også en skyld. Jeg er bankerøg. Ja, hop ind. 2 sekunder, jeg skal bare lige hurtigt unlock. Så lige sige op med hænderne. Kom. Hvorfor er det, at jeg skal gøre det? Fordi nu på knæ ham. Nu. Hvorfor er det, jeg skal gøre det? Nu på knæ. Vil du være med? Du er ikke Gissel. Du er bare med. Kom der, Gissel. Kom. Men prøv at høre, mester. Der er ikke nogen politibetjente, så du kan ikke lave røveri. Det mener du ikke. Jo, det mener Jamen ham der, han bliver. Det er godt blive. Hvorfor skal jeg blive? Lige, det skal du. Fuck man, om den kan snod. Du bliver med ryggen til mig. Ned på din knæ. Hvorfor? Men hvorfor? Ned på din fucking knæ! Jeg ved ikke, hvordan man gør for helvedes. Hallo, Marker? Hallo? Ja, hvad så? Du var med til at bruge ham som en lille dukke. Det lyder ikke helt rart. Du vil også bare komme op med hænderne. Ja, hallo? Jeg kom op med hænderne, ligesom. Gå lige hen sammen der. Og sæt dig ned på din knæ. Altså, du er ikke main character. Du hjælper ham op på hospitalet, og jeg tager din bil. Marker, op med hænderne, kom. Au. Op med hænderne. Og ind i min bil. Au. Det var en dø. Så, mand. Er du ladyboy? Dreng, hvad er du ladyboy? Ja. Ja. Boy for helvede. Jeg vil have den. Den der... Hey, Karli! Du skal bare fise af! Au! Prøv at høre, nu stiller jeg nogle spørgsmål, hvad er du svarer helt ærligt, ikke også? Jamen, jeg kan godt høre dig, du har ikke pludselig talk på, fede.
Godt 58, er det ikke rimelig meget af dem, det der? Okay. Hallo? Så har du en ekstra pistol, eller hvad? Ja, Hvorfor ikke? du skal ikke spørge mig om det. Ja. Så er du sikker på. Den der julemand har måske. Okay. Au. Jeg plukker mig, hvis det kommer til dig. Du skal ikke køre. Tak fordi I så med på videoen. Vi ses.